Tag ud og løbe en tur. 25 grader. Skyfri himmel. Jeg vil løbe pigerne i møde. De er nede på Valborg Slot. Jeg ved ikke, hvornår de kommer hjem, så jeg ved ikke, hvor langt jeg kommer ud og løbe. Men jeg skal ud og teste ryggen. Jeg gider ikke gå herhjemme mere. Jeg har det pragtfuldt. 5 kilometer på 25 minutter. Stille og roligt tempo. Det er varmt. Har kun drukket 2 kopper kaffe til morges. 2 kopper vand i løbet af formiddagen. Klokken den er 13.25. Jeg kan være, at jeg skal til at begynde at drikke. Har en halv liter med. Pragtfuldt vejr. Ryggen har det godt. Ups. 48-45 på 10 kilometer. De sidste 5 kilometer gik lidt for stærkt. Men vi fortsætter. Det er varmt. Men ryggen har det fint. Årets hidtil varmeste dag, anden pinsedag. Ryggen har det fint. Fik løbet 12,5 kilometer i dag. Det er super lækkert.